Nyhederne den 24. maj. God aften. Det var synet her af den 32-årige Marie Cavalier, som kaldte følelserne frem i prins Joachim. Selvom han har prøvet det før, så er der visse ting, der aldrig bliver rutine. Og han måtte søge støtte hos sine drenge Nikolaj og Felix. For Marie er det hele nyt, men alt gik som det skulle. Og for 2,5 timer siden fik Danmark en ny prinsesse. Prinsesse Marie af Danmark. Allerede fra morgenstunden vejede Dannebrog over hele Møgeltønder, og dagen var som skabt til globryllup. Byen var for lille til de mange biler, så der var sat shuttlebusser ind mellem Tønder og Møgeltønder. De mere friske valgte at tage turen på cykel. Hen mod klokken 4 steg spændingen, da de første gæster begyndte at ankomme til kirken. I alt 281 var inviteret, omkring halvdelen var udenlandske gæster. En halv time senere kom prins Joachim til kirken sammen med sine 2 forlovere, prins Nikolaj på 8 og prins Felix på 5. Trods deres unge alder hørte de til de mere rutinerede bryllupsgæster. Det er ikke mere end godt et år siden, at de deltog, da deres mor, grevinde Alexandra, blev gift med Martin Jørgensen. Derefter ankom de kongelige. Det var primært de unge kongelige, som var med til brylluppet. Og endelig kronprinsparret uden børn. Og dronning Margrethe og prins Henrik. Og så lidt før klokken 17 kom den 32-årige brud, franske Marie Cavalier, til Møgeltønder Kirke. Kongelig konfessionarius biskop Erik Normann Svendsen stod for vielsen. Så spørger jeg dig, Joachim Holger Valdemar Christian. Vil du have Marie Agathe Odile Cavalier, som hos dig står, til din ægte hustru? Ja. Vil du elske og ære hende og leve med hende både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte mand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad? Ja. Ligeså spørger jeg dig, Marie Agathe Odile Cavalier. Vil du have Joachim Holger Valdemar Christian, som hos dig står, til din ægtemand? Ja. Vil du elske og ære ham og leve med ham både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden skiller jer ad? Ja. Brudeparret forlod kirken i en Bugatti Royale, og der blev vinket hele vejen fra kirken til Schackenborg, hvor der skulle tages billeder. Og derinde på Schackenborg, der befinder brudeparret sig nu sammen med alle deres gæster. Og Lasse Sjørslev, hvad sker der inde bag dig lige nu? Jamen lige i de her minutter, hvis alt går efter tidsplanen, ja, så er de faktisk ved at skulle sætte sig til bords og tage hul på en rigtig dejlig middag. Det er en 4-retters middag, så vidt jeg har fået oplyst, og så bliver det også vin fra prinsegemalen, altså prins Henriks vinslot i Frankrig, og det foregår altså alt sammen nede på Schackenborg, som ligger så flot hernede i aftensolen. Når så middagen er overstået, hvad kommer der så til at ske? Jamen det her, det kendetegner sig ved at være en bryllupsfest, kan man sige, med en masse unge mennesker fra forskellige lande. Der er 275 gæster, og rigtig mange af dem er unge, så det bliver en fest i rigtig festlig forstand med masser af musik og fest og farver. Der bliver fyrværkeri kl. 12, og når man kommer ud på de sene timer efter diskotek og så videre, ja, så bliver der kørt 2 pølsevogne ind, så er der natmad, og så er der også fadøl, så der bliver fest til den lyse morgen her på Schackenborg. Og på vores hjemmeside har vi samlet alle de bedste billeder og videoklip fra brylluppet i dag. De kan også se de bryllupsbilleder, som danskerne har sendt ind til os i løbet af dagen. Det er på adressen her, kongeligtv2.dk.